goddag. Jeg er Helle Hanna Madsen. Jeg står foran bygningen, hvor vi lejer lokaler til forskellige ting, som alternative behandlinger og kontorlokaler for time. Vi skaber rigtig god stemning her. Vi holder en mini-halsemasse, hvor der er mange forskellige behandlere og klienter. Så vi er lidt mere synlige i dag end andre dage. Og jeg vil gerne fortælle jer, at I kan komme til os for at leje for skønne lokaler. Og det er netop også fordi, når man befinder sig i den dejlige gamle bygning, den ældste bygning i Aarhus, så kommer man bare ind i kernen i sig selv, ind i essensen i sig selv med det samme. Hej, jeg hedder Tine. Jeg er indehaver af EP Factory. I vores lokaler, der er hjerterum, og det er simpelthen vores passion at have det her sted sammen. Energy & Power Factory er for os noget af det største, som vi har opnået, og som vi bliver ved med at opnå noget i og med. Og vi ser så mange forskellige mennesker og oplever så mange forskellige energier, og det er bare vores passion. Og vi elsker, at der er så meget energi og så meget liv og så meget puls i det her fantastiske hus, hvor der også bare er sjæl. Der er masser af sjæl. Og vi oplever så mange forskellige mennesker vokse i det miljø, de rammer, som vi sætter. Som egentlig bare er udlejningslokaler, men igen, vi laver så mange andre ting også. Vi har foredrag, vi har workshops, vi har minimesser, som vi har lige nu af os. Og det er så givende at se så mange mennesker støtte op omkring de projekter og de ting, de laver.